laatste refrein. Bliver det godt, så er der flere point. Først så skal vi have et halvt vers mere. Et godt, og man tager et repetere. Så slår jeg til og snupper et stik. Nej, vi venter et øjeblik. Spændingen stiger, og refrenet er nær. Romantiske ord. Ja, og så et børnekor. Det er belandes med 12 poeng. Er et følsomt refræn. Og det er kærlighed, og det er tanker. Det er hjerter, og de banker. Og det er en, der kan beskifte raser. Nu siger alt og ingenting. Og det er stjerner, og de blinker. Hvis ikke det holder, kan vi nok få et nap af både Jørgen og Noller, eller låne fra Abba. Glem alt om svenskerne og Olsen, skal sangen stige, så er det nu.